Hvad? Nej. Vores hus er mega nice. Synes du ikke? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lagt nogen skovl. Emilie er ved at lave en altan. Nej. Vi laver et indgang herude til. Jeg skal lige finde ud af. Nej. Jeg skal til at lave hegn. Så nu laver jeg vores Jamen jeg har allerede nogle sticks. Ja, det kan du godt. Emil, har du et helt stykke træ? Jeg har lige lavet en pressure plate til døren, så man bare kan gå hen til døren, så åbner den. Jeg går på jagt efter jeg går på jagt ud efter ting. Filmer den stadig? Godt. Det er fordi man kan kun filme 10 minutter med det program du har. Og jeg har. Fuck hvor nice! Jeg har fundet et hus, og der er de fedeste ting. Nej Emil, det er lige meget. Ja, jeg vil tage alle hans gode ting. Og han har også netter, det der kommer fra Inder. Ikke også? Det har han. Der er en platform, en lille platform hernede. Vi kan møde sådan noget på. Der har jeg lige fået sådan en item frame og sådan noget. Han har alle mulige gode ting, men herinde, der har vi også gode ting, fordi han har sådan en her. Sådan noget her.
Nu er jeg inde i det store hus ting. Jeg har lavet en indgang, og nu får jeg de der indre sten. Lad os smutte igen, Emil. Jeg er oppe på tårnene. Jeg er oppe på den højeste. Det der lille runde. Nå, det er det lille runde, du mener. Det er jeg ikke over på. Det kommer jeg op til nu. Ej, prøv lige vent. Du må ikke. Emil, prøv lige vent. Du må ikke tage noget. Jeg vil lige se det. Fik du noget? Det gør jeg heller ikke. Nå, så er jeg sikkert bare noget lort. Kom, vi skrider. Jeg er allerede hjemme. Emil, jeg har bare skrevet home. Jeg laver en kiste sten. Ja, det er lige meget, Emil. Ja, Emil, kom nu bare. Emil, filmer den stadig? Så sluk den. Fordi det var det her afsnit.